Hej og velkommen til den her video. Det er snart en måned siden, jeg har lagt en video op, og jeg tænkte bare, jeg vil lige sige, hvorfor jeg ikke har lagt en video op i så lang tid. Jeg kan ikke sådan rigtig finde på noget og lade min video. Hold da, jeg tror, det kommer til at regne. Men jeg kan ikke sådan rigtig finde noget sådan. Jeg kan ikke finde sådan, hvordan jeg skal lave videoerne. Jeg har ikke sådan rigtig noget underholdende til det. Jo, jeg er i gang med at prøve at finde ud af, hvor der er spøgelseshus eller sådan noget haunted house på engelsk. Som man får adresse på, som der ligger tæt på mig her. Og det, jeg vil bare lige tænke, jeg vil bare lige se, om der er noget der, fordi så kunne man køre derud og tjekke og lave en video med det. Men det er lidt svært, fordi der er så mange Facebook-grupper, men de gider ikke at dele adresserne. Så det er også lidt irriterende på en måde. Så hvis I har nogle idéer, så må I godt kommentere det. Men der er ikke sådan rigtig nogen idéer. Jo, så kan I komme med mig ud og shoppe eller et eller andet den stil. Men ja, det vil jeg bare lige sige. Og så husk at passe på jer selv. Og hvis I lander, så kører på havetraktor eller traktor. Det kan Nå. Jeg tror, der kommer til at gå her. Så. Nå. I må hygge jer derude. Og jeg håber, I får en god sommerferie. Ses.